den der uro. Hvorfor er det så svært at ikke at have ro på herinde? Hvad kan det være grunden til? De er vilde, eller nogen, der siger? Altså. Magnus! Sæt dig ned. Vent om i vik. Okay. Hvad er grunden til, at I altid er meget urolige? Der er nogen, der siger, at man er vilde. Der er ikke, der stopper den forhåbentlig. Det har vi snakket om. Men hvad er det, der gør, at I nogle gange sådan ikke kan fokusere på en stad eller det her? Nogle gange vil det ikke arbejde så meget, som vi tror. Okay. Det vil sige, at vores forventninger i forhold til jeres forventninger, de hører ikke overens. Ja, det har ikke været det. Men problemet er, at nu går I ud om 1,5 år af skolen, ikke også? I skal til at lære det, ikke også? Det kan godt være. Så lærer det. Jeg har lært det. Men prøv lige at høre, det er bare nogle få mennesker, der gør det slemt for de andre, og det ødelægger klassen som helhed. Vi skal til at lære at tage os sammen, ikke også? Det er præcis, vi står sådan her altid. Du vil også opgøre det sådan om 1,5 år, Sjur. Det håber jeg, så er man for dig. Prøv her, hvis du kommer ud i samfundet, så giver det ikke noget, der gør det. Det gør, at du kunne gøre det her. Men den dag, nej, men prøv at høre. Vi har snakket om det. Det er noget med, at man tilpasser sig det samfund, man er i. Selvom man synes inde i sig selv, jeg har lavet en masse, jeg har gjort dit og dat. Så ved jeg godt, der kan være forskellige årsager til, at man gør, som man gør. Det kan være noget, der er hjemme. Det kan være, at man har blevet drillet. Eller hvad ved jeg. Magnus, stille. Okay. Men hvad kan vi gøre ved det? Jeg synes bare hver dag, at vi tager de der værdier op hele tiden. Hvad kan vi gøre ved det? Er der nogle forslag? Ja. Okay. I Vik? Ja, så samle det op, ikke også? Jo, ikke? Næste gang du gør, så kommer du til at fejre hele klasseværelset. Forstår du, hvad jeg siger? Ja, det gør du i frikvarteret. Du sørger for, at han må fejre. Ja, jeg skal rejse den 28. juli. Hvorfor? På en juli. Hvornår er skolen holder det ikke? Det er omkring 26. år. Nej, juli. Det kan jeg stadig med udfordringen. Det kan du først nu. Prøv her. Kig på mig, Louis. Hey, kig på det. Louis, du skal opgøre det ordentligt. Jeg er meget glad, det kan jeg også sige dig. Ja, men lidt med, jeg er så træt af det. Altså, du er ved at være et problem. Ja, du må godt. Prøv at høre, Louis, det kan ikke være rigtigt, at vi synes, at hver gang vi ikke der ro. Det skal du ikke i dag. Prøv at høre, du har fået sådan en sæt. Han skal prøve at vise dig. Louis, onsdag, der er der ingen AKT, men det har du først 3 timer på torsdag. Okay? AKT, det er en specialklasse. Nej, AKT, det er adfærd, kontrakt og trivsel. Stop. Prøv lige her. Er du mindre begavet, eller hvad? Kan du ikke forstå, kan du ikke forstå, hvad jeg siger, hva'? Okay, sæt dig hen. Nej, sæt dig hen. Okay. Hey, sæt dig ned. Hvad kan vi gøre ved det problem?
Jeg ved godt. Magnus, stille. Hvad kan vi gøre ved de problemer? Jeg synes bare, hver gang vi skal starte en time, det er jo fandme en hop og råben og skrigen. Folk er trætte af det. Jeg tror også mange herinde, vi selv er trætte af det råben og skrigen. Er ikke det? Hvad kan? Måske er der ikke noget nok. Det bliver filmet. Men hvorfor har det altid været sådan? Nej. Vi har været med her. Ja, men det er ikke, han kommer så råber og skræder ind i hovedet. Nu kan det fandme være nok. Jeg prøver at høre, jeg indrømmer det. Men jeg er så træt hver gang. Jeg er også træt, når jeg kommer hjem herfra nogle gange. Faktisk tror jeg, skal opdrage på det. Det skal ikke komme lidt så hårdt. Okay. Kom med. Okay, er der forslag til, hvad vi kan gøre? Ja. Hvad? Nå, jeg ved godt, hvad vi kan gøre. Hvad kan vi gøre?